Og så synes jeg, at det er meget rodet, hvad det er, man egentlig skal til at gøre. Om man skal gøre det, om det kommer fra SU, eller om det er fra uddannelses. Ja, det er lidt svært at gennemskue, hvor det kommer fra. Mm. Men luk på mit uddannelseskort. Ja, vi har Firefox, så vi er på en rigtig. Skal man vælge kommune? Lidt forvirrende. Webblanket. Hvad er det, du synes er forvirrende? Altså når man skal logge på uddannelseskortet, og så er man pludselig ind på borger.dk. Og nu skal man vælge et eller andet om rejsen, hvor langt man skal hen. Det synes jeg er meget svært at finde ud af, hvilken skal jeg have præcis. Okay. Ja, og hvorfor det? Fordi nu bor jeg lidt langt væk. Mm. Og jeg har faktisk prøvet at gå ind på rejseplanen og finde ud af, hvilke zoner man skal. Mm. Og der er lidt forskelligt, om man skal have zone 3 for eksempel. Så det er meget tit, at det kommer 1, 2 og så 30, 41 et eller andet. Og der hopper over nummer 3. Det er nok, hvis man ikke lige skal ud der eller et eller andet. Okay. Så det synes jeg ikke helt er nemt at finde ud af. Og så ved jeg ikke, om man kan vælge flere. Altså kan man tilføje? Det var det, jeg egentlig havde tænkt mig at gøre. Tilføje, sådan jeg kunne gå begge veje. Og så står der, at det kun gælder til uddannelsesstedet, men hvor man så kun går en vej derhen, eller? Mm. Så når man kan selv taste zonerne ind. Ja. Så jeg vil faktisk prøve at taste alle sammen. Det vil sige på 40, 41. Se hvad der sker nu. Altså det er fordi, nu har jeg så tilføjet nogle ekstra zoner. Ja. Fordi jeg ved godt, hvordan det er over vinteren. Mm. Så kører jeg kystbanen ikke, så jeg vil gerne kunne også gå igennem Lyngby. Okay. Og hvis man skal hjem om aftenen eller et eller andet, så er det meget bedre. Men hvis det koster dobbelt så meget, så vil jeg gerne måske bare få en ny ind, som er kun med de der faste zoner. Okay. Ja. Men du har så faktisk slet ikke fundet ud af, hvad det rent faktisk koster dig? Nej, jeg aner ikke, hvad meget det koster. Jeg aner faktisk ikke, om det kan lade sig gøre at tilføje ekstra zoner. Det kan jeg få. Det har jeg ikke set nogen sted. Nej. Okay. Der er ikke kommet nogen melding op. Det skal være direkte den vej. Eller. Okay. Så jeg ved faktisk slet ikke, hvad det er, jeg har lige bestilt.